Hej, i dag skal vi lave endnu en video, og den skal igen handle om gymnastik. Så min første video herhen også handlede om, så det kan godt være med trampolin om. Sidst lærte vi om at lave, hvordan man lavede det. Det kan være, at I har set det, så kan det være, at I har lært, hvordan man laver det. Og hvis ikke, så må I gerne gå ind og se den. Så lad os se, om I kan lide det. I dag skal vi lære om, hvad man laver. Kasper, kom. Hvis I lærer det, kommer du ud til os. Sådan her ud. Så ikke stå. Det starter med der. Jeg starter med at gøre sådan her. Op på hænderne. Det et par gange. Når du synes, du kan det, så prøv at gøre sådan op på hænderne. Sådan her. Og så lidt det ned sådan der. Og når du lært det, så kan du prøve at gøre sådan her. Kom op. Hop ned rundt om den. Kom op igen. Men så når du falder ned og så hopper op, skal du også lige først kunne gøre det her. Så når du lærer bombekrig, og det er noget, der ikke er bombekrig, så hvor det her, man ser, at man sådan 1, 2, 3, bombekrig, så skal man op mod, så må man ikke komme ind. Og hvis man stopper, men ikke kan komme op, så er man død. Og hvis man står heroppe, for længe hvis man venter stund, så er man også død. Så du lige. Anyway, når I var nået til det, så så var det, at man skulle, når du har lært det, skal du prøve at hoppe. Frem. Først så falder du nok ned. Når du falder, så skal du ikke gøre sådan noget. Skal du nemmere rette sig. Så jeg ser, om tiden stopper. Det er den så ikke. Det var alt det, jeg havde på mig i dag. Så tusind tak, fordi I så med. Men nede hernede i kommentarerne, så må I godt abonnere, like og dislike og kommentere. Skriv ned i kommentaren, hvorfor I dislike. Skriv ned i kommentaren, hvorfor I liker. Dislike, like. Så vi må bare sige bye bye.